Kristian Thulesen Dahl, tak fordi du er med her i aften. Kan du svare på det spørgsmål, jeg stillede indledningsvis? Er det, der er sket, er det tjusk, eller er det bevidst snyd? Jeg har ingen grund til at tro, det er bevidst snyd. Det er i hvert fald tjusk, og det er tjusk på et meget højt plan, og det hører ingen steder hjemme. Og det er også derfor, der skal ryddes op i det her, ryddes op til bunds. Og det har jeg sat i værk, det har vi sat i værk. Og det betyder, at det oprydningsarbejde, der foregår nu, det bliver af en kaliber, hvor når det er overstået, så kan vi sige med sikkerhed i stemmen, at så er der ikke afholdt nogen udgifter, der overhovedet kan ligge i nogen gråzone, så er vi sikkerhed for, at de penge, som er afholdt af penge fra Europaparlamentet, det er også inden for skiven. Sådan skal det være. Kristian Thulesen Dahl, det er jo Morten Messerschmidt, og så altså også nu her Anders Vistesen, der har stået for det her. Har det nogen konsekvenser for dem? Ja, altså der kommer jo til at køre et, som I også nævner i indslaget, et efterspil i forhold til, hvem har ansvaret for hvad. Og det er klart, det skal vi jo lade gå sin gang i Europaparlamentet og Olav osv. Det må de jo stå for. Det er klart, at vi har jo også gjort os nogle tanker om det her, og vi har besluttet, at Morten Messerschmidt udtræder af vores partis ledelse, af koordinationsudvalget, som det hedder hos os. Og så må de ting jo gå sin gang, som nu skal ske i Europaparlamentet. Men Kristian Thulesen Dahl, hvor meget har du selv været involveret i det her? Altså for eksempel de 100.000 kroner, som EU har støttet til med på et sommergruppemøde. Hvad er de penge blevet brugt til, og kendte du til, at de var betalt af EU? Jeg vidste godt, at Meldt var inde i billedet i forhold til at afholde omkostninger i forbindelse med to sommergruppemøder. Men jeg har fuldstændig lagt til grund, at det selvfølgelig er inden for Europaparlamentets regler. Fordi det skal det jo være, og jeg har selvfølgelig ikke selv siddet med de ting, så jeg har bare lagt til grund, at det selvfølgelig er i orden. Nu går der et oprydningsarbejde i gang, der sikrer, at der ikke, når vi er færdige med det, afholder, altså der er ikke afholdt nogen udgift så af Europaparlamentets kasse, som ikke med sikkerhed må afholdes af Europaparlamentets kasse. Og det er jo også det, Dansk Folkepartis medlemmer og vælgere skal kunne have sikkerhed for, det er, at vi nu forestår det arbejde, og vi så er sikre på, at vi kommer til bunds i det her. Men Kristian Thulesen Dahl, kan du forstå, hvis der er nogen, der undrer sig en lille smule? Altså, det er jo relativt mange penge. I fik en advarsel, der var et af jeres medlemmer, som kom frem og sagde på et tidspunkt, der er noget rod med regnskaberne. Hun blev sådan lidt latterliggjort. Og når I begynder at rydde op i det nu, så er det jo kun fordi, vi drager de her ting frem. Men I har vel vidst, der var problemer? Jamen, jeg må bestemt også have regnet med, at tingene blev ordnet tidligere, og det er klart, at det burde de have været gjort. Altså, det burde have været håndteret tidligere. Nu tager vi fat, og vi tager fat så massivt, at når vi er igennem det her, så er vi sikre på, at alle de penge, der måtte være afholdt af Europaparlamentets kasse, det er ting, som utvivlsomt kan afholdes inden for reglerne. Er der overhovedet noget, der ligger i en gråzone, jamen så bliver det pillet ud, og så skal Europaparlamentet ikke afholde de udgifter. Og det er selvfølgelig, fordi vi nu skal være sikre på, at vi kommer til bund til det her. Vores medlemmer og vælgere kan ikke være tjent med, at det her det bliver ved med at køre og køre og køre. Lægger I nu alle de papirer frem, som der har været i de her sager? Fordi der har jo været sådan lidt tvivl om, hvad I vil vise offentligheden. Bliver de nu lagt frem? Nej, altså vi gør det, at vi går det igennem. Altså det foregår i Europaparlamentet, at de folk dernede, de går det igennem med den besked, at hvis der overhovedet er tvivl om en udgift, om noget kan overhovedet siges at ligge inden for nogen form for gråzone, så skal den over i den dynge, som Europaparlamentet ikke betaler. Og det er den måde, vi håndterer det på. Og så kommer der selvfølgelig et efterspil i forhold til, hvem der har ansvaret for hvad. Og det kommer til at køre i Europaparlamentets regi og i Olav. Og det ser vi bare frem til, at det bliver afdækket, og at der kommer et svar fra dem på et tidspunkt. Og sådan lød det fra Kristian Thulesen Dahl. Tak skal du have.